Hey Versatilas, velkommen til vloggen. Så den her dag her, det er jo sådan set bare en søndag, og det betyder, at jeg skal dash af. Så det betyder, at jeg bare skal... ikke lave en frugid. Ej, det er ikke sådan, det hele er gået, fordi... Jeg har lavet lidt, altså... Meget lidt, og I kan høre hunden, den tumler ned nu, men det er jo ikke nogen, der forstår. Så jeg er i gang med at hente Call of Duty Black Ops 2. Fordi jeg hørte noget om, der var en patch i Windows 12, kom ind, som forhåbentlig virker lidt bedre. Nå, men ikke meget mere om Steam, fordi det bruger jeg næsten aldrig. Men mindre jeg keder mig for meget. Så hvad har jeg egentlig lavet i dag? Siddet med. Jeg har også prøvet at kigge efter softguns, fordi som nogen af jer ved, så var jeg ude at spille hardball i går. Og igen til at tjekke min hovedkanals video omkring en mode, der hedder Juggernaut. Udtales Juggernaut, der er nogen, der siger Juggernaut eller sådan noget, astronaut. Men nu har jeg så begyndt at kigge efter nogle ordentlige våben, fordi dem jeg har, der er sådan nogle, ligesom lidt, for eksempel den der L-Glock der, jeg kan simpelthen ikke ramme nogen med den. Løbet er for kort, og løbet det er for dårligt. Og ikke nok med det, så mit L-gevær, den er sat ned med mig også dårligt, fordi jeg er nødt til at skyde, siger den cirka 30 meter væk eller sådan noget, og jeg kan ikke få nogen derfra. Men nu er jeg i gang med at få installeret Call of Duty-spillet for at opdatere min Windows. Og ellers så håber jeg, at jeg gennemfører den næste uge her, altså fra mandag til fredag. Af den simple grund, at nu introduktionsforløbet er slut. Og det betyder, at nu klør vi altså virkelig hårdt på. Vi snakker om engelsk, matematik, dansk, Windows 7, sæk, yeah! Biologi, mere matematik, mere engel. Ja, jeg er stadigvæk rimelig meget skoletræt, men hey, hvis det er det, der skal til for, at jeg bliver uddannet dagen, så er det jo det. Men så det kan altså godt være, at jeg håber virkelig, at jeg kan få gennemført de her daglige vlogs, men jeg kan ikke garantere noget som helst, hvis det er, at de er sådan butthurtede assholes, for at sige sådan der, at... De så siger, at du skal have nogle ekstra for, fordi du har glemt at lave sådan din sidste opgave, altså. Og nej, det er ikke Jim Lyngvild. Men det var bare lige at fortælle, hvordan min dag er gået. Som sagt, jeg dræser den af med masser af dobbelthage. Så det var alt for den her omgang til os, og vi ses i morgen med en ny daglig vlog. Yeah!